I dette afsnit. Okay. Jeg har en rygsæk på. The fog rises. Er det noget, vi skal væk fra? Jeg føler helt ærligt, det her, det er Gud, der håner mig. Jeg burde være død. Er min fod okay? Nej, dit ben stikker igennem broen. Ah! Ah! Fuck! Ja, den gør dig skade, sådan dødelig skade. Okay, og hvad? Hvordan åbner jeg sådan der? Okay. Hvordan gør jeg ting? Jeg skal lige finde ud af det her. Prøv at komme her, jeg skal lige prøve noget af med dig. Jeg ville ønske, jeg kunne vælte dig. Og så går du lige mig, så er du ikke interesseret. Du kan ikke gøre skade på mig. Jeg vidste ikke, den også vil joink dig med. Hvad mener du vidste ikke, den ville joink mig med? Du begyndte spillet! Okay. Har vi kun én? Jeg har en rygsæk på. I don't know. Så vi skal... Hvad fuck laver du? Jeg sidder bare over i hjørnens slask! Jeg gled på en vandmand. We need this. Fuck, vi er ved at løbe tør for... Har vi brug for flere? Vi har en enkelt Så den her har vi brug for. Jeg holder bare en arm ude. Jeg advarede dig. Så. Jeg kan se dit navn her om et øjeblik. Jeg venter. Ja, jeg er på den anden side af dig. Er du på den anden side? Ja, lige et øjeblik. Prøv at kigge op. Er du deroppe? Au! Jeg kom til skade. Hej, nu er jeg her. Jeg tror, Jeg du røg fandt noget ned. at slå mig. Jeg tror, hvis du kommer rundt herned og får fat i væggen, så kan du... Ja, den gør dig skade, sådan dødelig skade, kan jeg fortælle dig. Fuck! Fuck! Klatte, man. Har du taget rygsækken, eller skal jeg tage den? Jeg kan godt tage den der. Det er jo bare fordi vi begge to gik. Jeg elsker at gå på bagsiden af kufferten og få den smækket i hovedet. Jeg går ikke her. Jeg går ned! Gå nu ned! Lad mig gå ned! Lad mig gå ned! Så vi skal ned igen, det bliver vi nødt til. Men vi kan sådan komme kinda derover. Jeg ved ikke om du kan se. Jeg skubber mig ned. Okay. Er det okay? Nej, jeg prøver bare at gå. Sorry, jeg glemmer at kommunikere. Jeg ser lige, hvor langt jeg kan nå. Okay, jeg bliver stående her. Ikke særlig langt. Bye! Bye! Falder du bare ned til mig? Du er en fucking hoppe. Du er en fucking hoppebold. Der er en svamp lige ved siden af dig! Spis den og se, hvad den gør, inden du dør. Jeg kan ikke rejse mig. Jeg er for skadet.
Jeg fucking elsker, hvordan man dør. Skal du være oppe i mig, eller hvad? Jeg er så glad for, at jeg filmede din død. Fordi der er ikke noget mere komisk, end at høre dig langsomt forsvinde ned i dybet. Og så... Sådan meget vagt i distancen. Det er så sjovt at dø, fordi du ved, når du gør det, at du bare ikke, okay. Men jeg kan så se, at når man dør, man er basically en hoppebold, kunne jeg se på dig. Boing! Den er... Og der røg den. I'm so Den er sorry. væk. Den er helt væk. En pølle! Yeah, okay, jeg tænker lige, vi skal tænke. I'm like the bird only flowing. Skal du komme her og komme? Jeg har ikke noget energi. Det er jeg heller ikke. Vil du... Hey, hjælp mig! Ja. Fuck. Oh! Jeg er så sulten. Vi har ikke noget energi. Vi har intet at hele os med, hvis vi kommer til skade. Vi har ikke noget at spise. Vi har ikke nogen Kunne du tænke dig redskaber. at blive høj? Sagde Wizard-manden. Ja, jeg joiner dig lige om lidt. Jeg bliver stående, hvor jeg er. Fordi det var lige mig, der fucked up der. Er du... Jeg overlever ikke. Du havde et mindre graceful fall than me. Der ligger en trailmix på jorden. Foder den til mig. Jeg har ikke meget tid. Du skal ikke bære rundt på mig. Du er nødt til at fodre mig. Bag mit hoved er en trailmix. Hej, jeg var lige oppe i dit ansigt. Der er en trailmix bag mit hoved. Der er en trailmix bag mit hoved. Kan jeg fodre den til dig? Foder trailmix bag mit hoved. Til dig. Trailmix! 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 Frederik, bag mit hoved! Bag mit hoved! Frederik, Hvad fuck skal vi med balloner? Bye bye. du er lige foran den. Giv den til mig. Please. Oh my god. Hjælp til dig. Nej. Bandage, heldig dig. Woo woo woo. Bandage.